Som jeg har set i de 2 første afsnit, at Eva ikke har nogen venner, og altså hun overlever sådan med sin kæreste, ikke? Og hun har hende der sådan veninde, ingen fra folkeskole går ud fra, men de er uvenner. Hvordan ville I have det, hvis I var alene, kun med jeres kærester og havde sådan uvenner fra andre klasser? Jeg tror, man føler sig meget presset til hele tiden at skulle finde nogen at snakke med sine problemer om, og snakke med sådan ting om. Bare sådan en hverdagssamtale, bare sådan lidt small talk, det tror jeg vil være rimelig hårdt. Ikke at kunne ligesom have nogen at snakke med det om på sin kæreste. Meget enig. Hvad kommer du? Okay, I har alle sammen set Skam, så det er hovedpersonen, hun er Eva, ikke? Og i starten af sæson 1 her, der har hun ikke nogen venner. Hvordan ville I have det, hvis I ikke havde nogen venner sådan, i første G gymnasie? Lad os bare... Det ville nok ikke være så fedt. Altså selvfølgelig har hun Jonas, sin kæreste. Men jeg tror, hun savner nogle pigevenner at være sammen med. Og kunne snakke om nogle lidt andre ting. Skam. Er der noget i Skam, som I sådan kan relatere til, eller er der noget, der går igen i den danske ungdomskultur, eller er det helt anderledes end over? Altså, er ud af, hvad I har set i afsnittene? I det, I har set? Jeg vil sige, det er nok meget ens. Det er ikke fordi, vi sådan er på en anden side af jorden. Det er meget lige til. Ja, det er lavet meget realistisk. Så man også kan relatere til det. Det er sådan et fangeprogram. Okay, så i første sæson, der er Eva, hun kommer ind i den her pigegruppe, og de går meget op i at passe ind i de her sociale normer. Føler I sådan, at der er et pres for sådan at fit ind, og sådan, er det svært, eller kommer det bare sådan til en? Altså nu er vi jo lige startet i gymnasiet, og så skulle man jo også lige finde sin plads. Og sådan, hvem vil være sammen med og sådan noget, men jeg synes, det kommer meget automatisk. Det er ikke noget, I sådan der skal gøre umage med? Altså i starten skulle man lige sådan, altså man ville jo gerne virke sådan venlig over for alle, eller sådan, så man havde nogen at være sammen med og sådan noget, men nu er det sådan lidt bare alene. Altså jeg synes, det kommer sådan meget til sig selv. Yes. Jeg ved ikke, hvad jeg Er du enig? Ja. Hvad med jer, drenge? Hvad kan I sige til det? Ja, altså man falder jo ligesom ind i de grupper, som man er. Altså den, som man er. Sådan, hvis der er nogen, som minder lidt om den type, man er, så falder man jo ligesom også ind i den gruppe, der er venner med det. Hvad med dig, Albert? Kan du supplere med noget derovre? Jeg er meget enig med Rasmus. Jeg har ikke så meget at tilføje. Jamen, I ser jo i en af afsnittene, at Eva der tager til festen, uden at sige noget til sin kæreste, og hun ikke svarer sin kæreste og sådan noget besked. Bare for at møde venner. Hvordan, altså, vil I kunne gøre det, hvis I ikke havde nogen venner? For at afvise jeres kæreste på at få venner? Det er jo måske lidt dårlig stil, specielt når sådan, hun er alene, og han er sådan den eneste, hun har. Så, og så er jeg sådan lidt at vende ham ryggen til. Det er måske, og så får jeg chancen for at være helt alene. Det er måske ikke så. Ja. Det er også sådan lidt en knald eller fald situation, fordi hvis hun så ender med overhovedet ikke at have nogen venner efter den der fest, så har hun ligesom på den ene side både hvor hun har ligesom vendt sin kæreste ryggen til, og at hun slet ikke har nogen venner. Men hvis hun så får venner, så kan hun jo sige til sin kæreste, at det var for at få venner, at hun gjorde det, og så kan det ligesom gå op i det. Men så lad os prøve at sætte, så sætter vi jer, så I skal sætte jer i sådan der, i, kærestens syn, at når de er oppe i hytten der, og har det hyggeligt og sådan noget, så ændrer han fuldstændig personlighed, ændrer sig fuldstændig, når hans ven kommer. Vil I ikke selv kunne gøre det, bare for en ven frem for jeres kæreste? Tror du det? Det er dig, der har en kæreste, det må du sige. Ja, altså... Altså vil du kunne lyve for din kæreste og sige, jeg er bare hjemme i dag, men i realiteten tager du i byen, eller du tager ud med en af dine venner? Eller lad os sige, du er ude og spise med din kæreste, og en af dine venner kommer, og så er du bare fuldstændig ændrer dig, som om at din egen kæreste ikke engang kan genkende dig. Altså, det er jo tit sådan, at når man er sammen med sin kæreste, og man så er sammen med sine venner samtidig, så er man jo sådan lidt på sin venners side hele tiden, fordi man har ligesom et crew, eller hvad man skal sige, ikke? Så man ligesom gerne, altså dem er man sammen med, og dem er man sådan uafhængig af, så man har ikke rigtig nogen forpligtelse til at være sammen med dem, så man vil gerne være sammen med dem. Hvor med kæreste, der er det sådan,
der er det ligesom, man har virkelig en forpligtelse til at holde et forhold kørende. Og det er jo ligesom, der skal jo ligesom to til et forhold, så derfor tror jeg ikke, jeg ville kunne gøre det. Altså, jeg tror ikke, jeg ville kunne lyve over for min kæreste og sige, at jeg er et andet sted, end jeg virkelig er. Det var, vi havde.